Flådechefer, kan I forbedre sikkerheden uden at gå på kompromis med chaufførernes privatliv? AdSecure Fleet Vision Video er en avanceret videotelematikløsning, der omdanner realtidsvideo og AI til proaktiv flådesikkerhed med respekt for chaufførernes privatliv. Fleet Vision Video forbedrer sikkerheden ved at registrere farlige situationer og risikabel adfærd i realtid. Det avancerede førerassistancesystem analyserer vejen og advarer føreren om risiko for kollision, for kort afstand, fodgængere og vognbaneskift, inden der sker noget. Førersensorer registrerer træthed, distraktion og usikker adfærd og giver advarsler i kabinen, der hjælper chauffører med at holde fokus uden at filme hele kabinen. Alt er designet med privatlivet som standard. Optager kun af hændelser, sløring af identitet og detaljeret adgangsstyring sikrer tillid og overholdelse af GDPR. Fleet Vision Video, udviklet for sikkerhed, designet til privatliv. Anmod om din demo i dag.